Tid er afgørende, når det handler om at redde menneskeliv. Ikke alle føler sig trygge i situationen ved at yde førstehjælp, og derfor skal det trænes. Hele 8 Falck førstehjælpsinstruktører er mødt op her hos FGU Trekanten i Vejle, hvor de har samlet alt personalet fra 5 skoler for at gøre dem stærkere i netop kritiske, uventede situationer. Falck kan helt sikkert også hjælpe jer, så derfor skal I have lov til at se, hvordan det foregår. Jamen altså, når vi nu har valgt her i AMR-gruppen at få sådan en førstehjælpskursus, så er det jo en rigtig god idé. Fordi at vi arbejder jo med mange mennesker hver dag, og så gør det jo også noget for sammenholdet i vores virksomhed. Det kunne være hvilken som helst kursus med førstehjælp er jo en super vigtig ting. Så det giver det også sammenhold, og så giver det jo nogle gode kvaliteter i arbejdsmiljøet. Når vi nu er blevet så mange, vi er ca. 135 medarbejdere, så er det jo ikke tit, det siger sig selv, også det er et stort arrangement i dag. Men vi prøver så vidt muligt at lave. Sidste gang der var det faktisk et konflikthåndteringskursus. Vi arbejder jo med unge mennesker, der også nogle gange er lidt udreagerende. Så er det også rart at vide, hvordan man skal det, ligesom i dag med førstehjælp. Men altså, er der lige pludselig et unge menneske, der har det skidt eller ligger på gulvet, så ved vi, hvordan vi skal reagere. Og så igen sammenholde. Selvom vi er 5 adresser og lokationer, så er det smart at blive samlet, så alle har hørt det samme også. Og så igen, som jeg altid har sagt, og det siger jeg også til vores unge mennesker, der er jo ikke nogen, der ved, hvordan man reagerer, når man står i sådan en situation. Du kan være nok så god til førstehjælp, men du ved jo ikke lige, hvordan. Men mega fede ting at få genopfrisket det. Jamen, vi har jo først og fremmest i vores arbejdsorganisation gjort lidt overvejelser om, hvad kunne vi tilbyde et fælles kursus til alle medarbejderne, så vi alle sammen faktisk kunne få noget glæde af, ud af der er også noget teambuilding i det her. Og et kursus i førstehjælp, det kan man jo både få glæde af rent privat, men også i forhold til nogle af de farlige værksteder, vi har. Det kan være smedeværksted, det kan være tømrerværksted, det kan være også flere steder, hvor vi kører med bus, hvor vi faktisk får stor glæde af det her. Også hvis der sker et uheld med en elev eller en af de ansatte, der pludselig får et hjertestop eller en blodprop, så kan tilbyde faktisk medarbejderne hjælp til at kunne gøre noget her, gøre en forskel. Jeg synes, at holde sådan en dag her, det giver rigtig meget i forhold til sammenhold på tværs af skolerne og teambuilding. Jeg sørger for, at de her hold er på tværs af alle skolerne. Jeg synes rent personligt synes, at det er fedt at være en del af sådan en dag, hvor der er så mange medarbejdere, der kommer og glæder sig til det og deltager sig aktivt ind i det. Vi får nogle sammenhold og nogle fælles relationer på tværs af hele virksomheden. Det er dejligt.